Kære venner, velkommen til den her video. I dag så skal jeg prøve at kigge lidt på nogle af mine største bloopers, hvad hedder det, flops, fiaskoer på YouTube, i hvert fald hvis du spørger mig. Og jeg har taget to eksempler med, som vi simpelthen lige skal prøve at kigge på, hvor at man kan sige, intentionen var rigtig fin, men det jeg fik ud af det, det var bare ikke særlig godt i forhold til den tid og forberedelse, jeg brugte på det. Så det tænker jeg, at vi skal have gjort, og jeg har taget min Legend Daddy trøje på i dag. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med den første video, som er mig, der prøver at lave en mega fin giveaway video ud fra at Fætter butikkerne i hvert fald i en periode, jeg ved ikke om de stadig kører med det, men har det her magiske verden og koncept, som jeg egentlig blev gjort opmærksom på min søster, fordi hun har jo spytter og børn ud konstant, hun har 4 børn, så hun kender noget til de her Fætter butikker. Og det bliver simpelthen gjort opmærksom på, at de har det her magiske verden, og som jeg kunne lave YouTube-videoer om og tage ud og se. Så det gjorde jeg i 3 eller 4 forskellige Fætter butikker over 2 eller 3 dage, det kan jeg faktisk ikke huske. Men det var sådan flere uger, jeg optog over, så det var lige når jeg lige havde en dag tid. Og der var en i Vejle, tror jeg det var, eller det var Esbjerg, hvor at, der gik et eller andet game i videoerne eller noget, men jeg tror, det blev vist okay alligevel, lige det der klip der. Og planen var egentlig, at jeg skulle have et samarbejde med Fætter, eller det var ikke planen, det var min plan. Og der skrev jeg jo til Sanding Group, fordi det var dem, der ejer Fætter i dag. Og det var de overhovedet ikke interesseret i. Og jeg skrev ja, flere gange til dem og sådan noget. Det var ikke noget, der kunne blive tale om, men jeg måtte selvfølgelig gerne komme og optage i butikkerne, bare at jeg lige gjorde opmærksom på, at det altså ikke var i samarbejde med dem. Ideen bag det var også ret fint, men det blev ikke sådan helt ligesom jeg troede, og det fik heller helt så mange visninger, og ja, der var noget med en giveaway og noget. Jeg synes lige, vi skal prøve at se lidt af den. Man kan allerede se på videoens thumbnail her, at det er altså stadig i en lidt tidligere dage for mig i forhold til at thumbnails her. Og som I kan se, så har den fået 203 visninger, og, men den der givet mig en subscribe, trods alt. Men det her, den her giveaway, det var jo en af vilkårene for at deltage, det var at du skulle subscribe til min kanal og følge min Instagram. Ja, man ser lige her i starten af videoen, hvad videoen egentlig mest kommer til at handle om. Det er, at jeg skal lave den her giveaway, og jeg laver en giveaway i videoen, og jeg laver en giveaway særskilt sådan, altså, til folk, der følger med. Så jeg køber i alt 2 gaver, som hver består af en Lego-æske. Er du et lille legebarn ligesom mig, så kender du selvfølgelig også til Fætter BR. Den her del, den optog jeg i Esbjerg, i Fætter BR Esbjerg. Og jeg kunne stå bare hjem fra Ribe, hvor at jeg også optog en video. En af de her videoer, hvor jeg besøger byer. Og den var lidt sjov, fordi at der var der et eller andet, jeg fik stået på et hegn. Det kan I lige prøve at se her. Der var stået i. I dag er vi taget til Fætter i Tilst. Der kan I så se, det er en helt anden dag, fordi at en anden forsyre og andet tøj og det der, og så er det jo så i Tilst, altså i Aarhus. Så indtil videre er der klip fra Holstebro, Esbjerg og Aarhus. Så er der så 3 byer. Og her kommer vi så til der, hvor jeg ligesom fortæller om den her giveaway. Og det er jo sådan, at her i Fætter Tips, der har vi faktisk en rigtig stor Lego-afdeling. Så jeg vil gerne prøve at se, om vi kan finde et Lego-sæt, som jeg kan købe og måske give til en af jer. Jeg vil tænke egentlig bare, at jeg vil tage good og guy. En tilfældig Lego-æske, som en lille. En helt anden ting, det er at prøve at lade se mit skæg på den her video der, det pakke her, eller gave, og få den pakket ind til en heldig vinder. Der kommer forbi ude foran den næste Fætter BR. Så ja, vi vil tage at rulle. Rulle. Så er vi altså ankommet her til Fætter BR i Holstebro, ja. Hvor at vi har den magiske drageverden. Efter vi så har været inde og filme i butikken for ligesom at få stemning og det der, og få noget fylde i videoen, så går jeg ud i bilen og henter den pakke, jeg så har købt. Jeg mener, at det er faktisk en, jeg har haft til at ligge i bilen i flere uger, fordi at jeg har købt den et sted, og så skulle vi videre optage i en anden Fætter en anden dag. Men jeg kan simpelthen ud og hente pakken her i bilen.
Yes, der går jeg. What a cutie patootie. Planen er, at vi finder et barn, som skal svare på tre spørgsmål, som ja, som gerne skulle ske herude foran Peter B.R. i Hovsbro. Så spørgsmålet er, om der overhovedet kommer noget. Det man ikke ved, jeg ved ikke, jeg kan huske, om jeg siger det i videoen, men jeg står i blæsvejr med det her skide kamera og den her skide gave og venter i hvert fald et kvarter, fordi at der kommer bare ikke nogen mennesker, og så når der kommer nogen, så er sådan lidt, kunne de lige nogen, de nogen, der har tænkt sig med, og jeg husker, der kom nogen, om de havde lidt travlt, som jeg ved sgu aldrig lige, om folk er helt med på den, så jeg havde helt klart besluttet mig for, at det skulle være nogen med et barn i de her 5-10 års alderen, fordi at så var ligesom, chance for, at de ligesom gad at være med, og hvis man siger, hey, kunne I tænke at vinde en præmie, ikke? Så er det jo, et kanon. Jeg fortæller dem, at de skal svare på tre spørgsmål, og drengen svarer på nul spørgsmål, men han får ligesom lige væsket i øret af sin, jeg går ud fra, det er en bedstemor, de her svarer, og på den måde vinder så, og et eller andet sted, så er det også lidt snyd, men jeg stod også bare der, og jeg var fucking nervøs, også selvom at det var en lille dreng og hans bedste, ikke? Men det er jo mega grænseoverskridende at komme ud til folk og sige hey, og derfor så floppede det også en lille smule, men jo, så siger jeg, det er for resten til YouTube. De kan måske se det på kameraet, jeg ved det ikke. Det er til YouTube for resten. Ja. Hvor mange hjørner har en firkant? Så prøv lige at se, hvad han svarer. 4. Ja, det var godt bedst, det lige var klar der. Og hvor bor julemanden? Ja, og der var også lige et svar. Hvad hedder Danmarks største by? Så er det så Danmarks største by, altså hovedstaden København. Kan han svare det? Nej, der var også lidt hjælp. Jamen, så er du vundet. Ej, hvor fedt, hva'? Og det er jo pisse sødt, når drengen siger selvfølgelig tak, og de klarer det jo så fint. Og det er jo bare mig, der måske er lidt dårlig til at sige, jamen, hvad er dit navn, og sådan lige et eller andet. Og jeg sagde ikke engang, hvor det kom ud. Jeg sagde bare, det kom ud på YouTube. Jeg sagde ikke, at det var på den her kanal, der hedder Kasper Balsøj. Og det var en lidt en akavet situation, men I kan lige prøve at se slutningen her. Du åbner den, eller hvad du vil. Du må også vente, det er helt op til dig. Jeg venter, du kommer her. Tak for det. Selv tak. God dag til jer. Og så siger jeg simpelthen, at de må gerne åbne den, men de må også godt vente, hvis nu det ikke lige passede ind i deres tid nu. Altså man ved for mig aldrig, har de travlt eller hvad fanden. Men jeg skulle måske egentlig bare sagt, prøv lige at åbne den, så folk kunne se, hvad fanden det var. Fordi ellers så, jo man tog måske lige hurtigt i butikken, men ellers folk ved ikke hans reaktion på det, og hvad der skete fremover. Men altså resten af videoen, det er egentlig bare, hvor jeg forklarer lidt om, hvad der lige er sket, og så at den her giveaway, den er så oppe fra dags dato af. Ja, og så en masse stillbilleder af mig her. Ja, og så kommer Eddie til sidst. Og hvor jeg simpelthen siger, jamen altså, jeg lægger også noget på Instagram. Du skal gå ind og følge mig på YouTube, følge mig på Instagram og like mit Instagram-opslag, tror jeg. Og det her Instagram-opslag, det har fået så få likes. Og her for nogle uger siden, der var faktisk ind og slette det billede igen, fordi at nu synes jeg bare, det var en øjenbæg for mig at se det på min Instagram-profil. Og nu er det lige været så lang tid siden, at giveawayen dem havde fundet sted. Men der var alligevel nogen, der havde været inde. De skulle kommentere, tror jeg faktisk, på YouTube også. Det er så min fætter, der har skrevet her og sådan lidt. Så der var alligevel nogen, der havde skrevet. Jeg tror alt i alt, jeg skrev dem ned, fordi jeg havde ikke så mange. Så jeg skrev dem ned i hånden, og så lagde dem ned i en skål, og så trækker jeg. Og jeg tror, der var 11 i alt, jeg skrev ned. Og der havde jeg selvfølgelig taget dem, jeg kender fra, altså familie og sådan noget, så 11 eller sådan noget, tror jeg det var. Og jeg skrev så også på Instagram til ham, at han endte med at vinde, og han var også pisseglad, fordi at han vandt. Så det endte jo rigtig fint alle sammen. Det var ikke sådan helt, også i forhold til, hvad det endte med, at folk der deltog, og hvad det endte med af visninger, altså her et år efter 203 visninger. Jeg mener på det tidspunkt, at konkurrencen den sluttede, der havde den kun lidt over 100 visninger. Den næste video, vi skal se, det er mig, der har brugt ufattelig lang tid på at få bestilt noget surstrømning hjem, som er blevet sendt fra Sverige af, og som har været pissedyrt. Og I kan se her, 231 visninger, så det er lidt bedre end den anden, men nu kan jeg ikke huske, hvad for en jeg lagde ud først. Jeg mener, det har været samme sådan inden for 3 måneder i hvert fald. Så. Men det var ikke sidste år, det var 2022, det står her. Så for i år. Og 231 visninger, så er det lidt bedre end den anden, ikke? Og så 9,3 visningstimer. Jeg kan huske, på den anden der stod der 4,4. Så der er faktisk givet flere eller mere visningstid til min kanal.
end den anden har på de timer, så folk lige har set med i længere tid i den her video. Og igen så den givet en subscribe. Thank you for subscribing to the channel. Jeg har lige brugt mit livs dummeste penge. Ja, det siger det selv. Jeg har købt surstrømning til 400 kroner. Surstrømning til 400 kroner. Og det der sker, det er, at jeg bestiller det, og jeg kan fandme ikke huske, hvad det var, der gik galt, men der var et eller andet, der gjorde, at jeg var nødt til at skrive til dem. Jeg tror, det var fordi, at der stod, at det kom om en uge, eller om to, eller et eller andet, så var det ikke kommet. Og så var jeg sådan lidt, fuck, nu skal jeg også på ferie. Jamen, så kunne jeg, så skrev jeg til dem, så undskyldte de selvfølgelig, og skrev, at jeg kunne få simpelthen få fragten refunderet, og fragten den lagde på, og et eller andet helt vanvittigt, også over 100 kroner, tror jeg, fordi man skulle sende helt fra Sverige af. Og så gik der altså de her 4 uger, eller sådan noget, før det kom. Og det kom, mens jeg var på ferie, mens jeg var i Tyrkiet. Det lagde min postkasse i... Jeg ved ikke, hvad for en dag du er kommet, men det kunne, i princippet så kunne det jo lagt den dag, jeg tog afsted, så havde lagt i min postkasse i 7 dage. Men det er jo sådan en lille dåse, så egentlig så burde de også kunne holde til det. Det er jo fermenteret fisk til jer, der ikke kender surstrømningen, men det gør de fleste jo nok. Men vi kan lige se, hvad jeg siger her. Hej derude, mit navn er Kasper Balshøj, og i dag har vi et nyt afsnit af Tårlig Tirsdag. Tårlig Tirsdag. Der kom 2 afsnit Tårlig Tirsdag ud. Og den anden, den tror jeg faktisk måske, der fik endnu færre visninger end den her. Jeg skal prøve at smage surstrømning, og til at skylle ned med, har jeg købt en lille flaske Aalborg Snaps. Selvfølgelig. Så lad os prøve at se på det. Jeg ringede til Tobias Rahim for at få ham med her i dag for at smage på noget surstrømning. Det var lidt svært at få fat på ham, end jeg troede, så vi har i stedet for Tobias Christiansen med. Vi sidder her og smager det her surstrømning her, og videoen bliver ret klam. Jeg holder bare lige vej. Amen. Nu åbner jeg så surstrømning, og lige så når vi åbner den, så kan man bare lugte det der. Det er bare ulækkert. Fuck, skål! Og vi tager lige nummer 2 snaps. Jeg tænker, det der, bare det der med, at man vælger at sige, jamen, en snaps, det var ikke nok inden surstrømningen. Det siger bare et eller andet, fordi at snaps, det smager også bare helvede til. Så man lige frem synes, jamen, jeg skal lige have noget snaps inden. Det er hardcore. Altså, så ved man godt, at surstrømning, det er ikke sjovt. Hvis man vælger snaps. Oh ja, yeah. Det er lige der. Ja, jeg vil spare jer for mere af det. Jeg har virkelig ikke. Hallo, vi skal have nogle vådservietter eller et andet. Skal vi slutte den af? Ja, jeg tror... det koster 400. Det er rigtigt. Så vi slutter egentlig bare med at sige, at det her var egentlig røv, træls at prøve. Så det var altså ligesom, hvad kan man sige, et afsnit, der står faktisk også afsnit 1 heroppe, af et program, jeg skulle lave som noget Tårlig Tirsdag. Og det blev bare ikke til noget som helst. Det var fordi, på det her tidspunkt, der lavede jeg faktisk 2 videoer i ugen, og det var faktisk umodbydeligt hårdt at gøre, fordi at noget af indholdet det blev virkelig dårligt, fordi... Så lavede man et eller andet og tænkte, nu skal der bare et eller andet op, fordi jeg skal kunne da lægge op tirsdag og lørdag, det er jeg nødt til. I dag der har jeg bare valgt at sige, jamen det bliver altså kun lørdag, ved mindre at der er et eller andet ekstraordinært. Ja, så det tror jeg, det har været de 2 mest tidskrævende og pengekrævende videoer, som jeg ikke har fundet ud af. Jeg har videoer, jeg også har brugt flere penge på end det. Men som har fået et bedre udfald. Og de her 2 videoer, de ligger selvfølgelig også offentligt på min kanal, så man kan se, hvis man bare ikke kan lide sig selv. Men jeg tænker ikke, at jeg vil sluge mere af jeres dyrebare tid. Så jeg vil lige bare sige tak, fordi du så med, og vi ses jo bare i min næste video. Hej!